Mach's gut. Ja. Yeah. Ja, Valgaften er en dystopisk komedie. Crazy tour de force i demokrati. Verden den er ved at falde fra hinanden. Vi befinder os i et gameshow. Den politiker, som får færre stemmer imod sig, vinder magten i landet. Overraskelse. Cirkuspolitik. Manipulation. Sci-fi. Crazy. Jeg er studievært og er totalt drevet af seertal, sociale medier og opmærksomhed. Og Misha, han er en alt mulig mand. Blandt andet så passer han på klub. Jeg spiller Valdemar, som går ind for, at klimaflygtninge skal sendes hjem. Henrik, han er Danmarks statsminister. Sponseret af det er en energidrik, som har alt vitamin, koffein, chakra-stimulerende elektrolytter. Jeg spiller Christine. Hun er demokratiets forkæmper. Blandt andet for ligesom at skabe opmærksomhed på, at alle ikke har stemmeret, syge hun på et tidspunkt sine læber sammen. Jeg spiller blandt andet Hønge Klux. Disciple spiller jeg også statsingeniør. Jeg har besluttet, men du skal ikke prøve på at forvirre mig med fakta. En roman, det er lidt ligesom en blog, som ingen læser. Men på papir. De kan betale med organisk materiale, blod og plasma. Ej, pjat. Så værdifuldt er blod og plasma slet ikke. Den tager fat i nogle ting, der sker lige nu. Sætter valget på spidsen, sætter demokratiet på spidsen. Politik, når det er allerværst. Demokrati. Uproportioneret. Høne. Gameshow. Mørk. Gakkethed. Overvældende. Randers. Slip. Jeg glæder mig virkelig meget til, det hele spiller, og at forestillingsforløb bestemmes på stedet, afhængig af, hvad publikum stemmer. Nu har man muligheden for at se noget interactive theater på Svalegang. Derfor skal man komme.